Hej, jeg hedder Mark, og i dag er det søndag, og jeg tænker, at jeg lige vil lægge en ekstra video op, fordi jeg har brugt dagen herude på kontoret. Og det er noget, jeg har en tendens til at gøre rigtig ofte, enten bruge en lørdag eller en søndag herude. Og det er der nogle ret gode grunde til, at jeg gør. Den første grund er, at det giver mig noget ro herude. Der er ikke nogen kundehenvendelser. Der er ikke nogen kundehenvendelser på telefonen, på e-mail. Der er heller ikke nogen kollegaer, der har nogle spørgsmål eller noget, der forstyrrer mig. Og det er selvfølgelig rigtig rart at kunne sætte sig ned og bruge en hel dag på at lave noget fokuseret. Så det gør, at jeg får en ro, og jeg får en tid til at både filosofere over nogle ting. Hvad er det, vi skal gøre med virksomheden? Og hvor skal vi hen? Altså her rent strategisk. Men det giver mig også en mulighed for at dykke noget dybere ind i en opgave. Arbejde mere med det i dybden og få den færdiggjort inden mandag. Hvor det hele det går løs igen. Det næste jeg gør i de her weekender, det er at få styr på min e-mail indbakke. Jeg får rigtig mange e-mails i løbet af en uge, og alle kundeindvendelserne, de får selvfølgelig et svar med det samme. Men der er nogle større ting, der ligesom hopper sig op, så jeg bliver nødt til at svare på en gang i løbet af hver uge. Og der er det altså rart at bruge en times tid i løbet af weekenden på at få svaret på de her mails, der kommer ind. Det gør, at når jeg er med ind mandag morgen, så er min e-mail, måske er der kommet en enkelt i forhold fra i aften til i morgen tidlig. Men ellers, når jeg møder en mandag morgen, så har jeg 0 e-mails. Min e-mail-indbakke er fuldstændig tom. Og jeg har fået en der fået lavet sådan, så når den bliver tom, så kommer der sådan en lille ikon. Og for mig er det en sindssyg lettelse, hver gang jeg ser det her ikon. Så det giver rigtig god mening at bruge noget energi på at få tømt ud den her e-mail. Noget jeg rigtig godt kan lide at lave, det er en to-do-liste. Det bruger jeg også noget tid på her i løbet af weekenden. Sådan, så når jeg møder ind mandag morgen, så har jeg en klar, defineret opgave. Jeg har nogle opgaver, jeg skal udføre, og jeg ved, hvad der venter mig. På den måde kan jeg allerede forberede mig, så når jeg møder ind mandag morgen, skal jeg ikke til at definere, hvilken arbejdsopgave jeg skal lave. Jeg har allerede en plan for dagen. Det er noget, vi arbejder med på alle niveauer her i First Aid. Så helt fra sælger til instruktør, alle de ligesom har det her fokus på at forberede sig. Det er også noget, vi kender fra forsvaret, hvor at forberedelse er en kæmpe ting. Vi laver vi har faktisk et Excel-ark kørende, hvor vi vinger af, når vi har udført en opgave. Så vi laver en to-day-liste dagen før, hvor vi ved, at vi har 3 opgaver, vi skal udføre i dag. Og det må ikke være driftopgaver. Det skal være nogle eksekveringsopgaver. Det er nogle opgaver, vi skal drifte virksomheden med. Og på den måde er vi sikre på, at vi altid er i fremdrift. Når vi har udført opgaven, så vinger vi den af, og så på den måde fungerer den også som en action log over, hvad har vi lavet i den her uge, hvor meget har vi udviklet virksomheden, og hvor er vi på vej hen. Det er et sindssygt godt værktøj, som jeg vil anbefale alle at bruge. Det giver mig også tid til at lære nye værktøjer og nye færdigheder. Lige nu optager vi jo rigtig meget video, som du nok ved, når du ser den her video. Det gør jo, at vi har en del efterarbejde, at videoen skal redigeres, der skal justeres noget lyd, der skal justeres noget billede, og den skal uploades. Og det gør jeg oftest her i weekenden, fordi der har jeg igen tid til det. Men det fede er jo, at jeg lærer, hvordan jeg bruger Final Cut, og hvordan jeg optimerer billedet, optimerer lyden og laver alle de her ting. Så for mig er den her arbejdsdag i weekenden også en mulighed for at få nye færdigheder. Blive bedre til Photoshop, blive bedre til Final Cut. Vi bedre til, ja, egentlig reelt set alle værktøjer, vi nu bruger. Så det giver ret god mening at bruge noget energi på at lære en ny færdighed i løbet af weekenden. Og det sidste, det er jo selvfølgelig en konkurrencemæssig fordel, når vi arbejder i weekenden. Lad os sige, mandag til fredag, det er en 100% arbejdsuge. Det er 5 dage. Når vi så lægger en ekstra dag oveni, jamen så har vi lige pludselig lagt 20% ekstra oveni. Så vi arbejder i stedet for at arbejde 100%, så arbejder vi 120%. Og nu er jeg ikke ude hver weekend, men jeg tilstræber næsten at være ude hver weekend. Og lad os sige, at jeg er her. Så på et helt år, når jeg arbejder de her 20% ekstra hver uge, det gør altså, at vi får 2,5 måneders arbejde ekstra for ærende, som vi er foran konkurrenterne. Det er 2,5 måned, hvor der ikke er noget, der generer en, der er ikke noget, der distraherer en i ens arbejde. Og det er 2,5 måned, hvor vi virkelig kan få fart på at få sparket det her langt afsted. Sådan at vi kommer ud og gør Danmark mere sikkert, og vi får uddannet flere mennesker i at bruge en hjertestarter og give hjertemassage. Fordi det er vores mål, det er at gøre Danmark mere sikkert, og det gør vi med førstehjælpskurser og med hjertestarter. God weekend!